Tusind tak også til ministeren for det her indlæg, og det var jo ikke fordi, der var konflikt, kan man sige, i meldingerne fra henholdsvis Natasha og Peter Hummelgaard på det her område. Dejligt at høre, at der er en bred opfattelse af en væsentlig udfordring. Så den vil vi arbejde videre med. Forløbig så vil vi dele de indsatser og de resultater, der er af det projekt, som har kørt det sidste 2,5 år. Så vi er kommet til anden del af programmet, der har overskriften Øget diversitet er ikke et quick fix. Så hvis nogen skulle være i tvivl, så blev det jo blandt andet understreget af Natashas indlæg, hvor Natasha så fint fortalte, at det har været en hjertesag i cirka et kvart århundrede, men at koden jo ikke for alvor er knækket, så der er noget at arbejde med her. I den session, som vi starter på nu, og vi skal nok få justeret, sådan så tiden kommer til at passe ned ad banen. I den her session, der har vi to oplæg. Det er ikke sådan, at der er en hel time afsat til de to oplæg. Der er cirka en halv time afsat, så er der også afsat tid til noget pause og noget diskussion i mindre grupper. Jeg holder selv et oplæg med titlen Formål med og hovedresultater fra projektet, og så vil Stine Prinslav Vester fra Institut for Datalogi på Aalborg Universitet holde et oplæg med titlen Da kvinder i IT blev til diversitet i IT. Det er ikke mig selv, der har lavet programmet, skal jeg sige, men det er mig, der lægger ud med at tale om projektet overordnet set og hovedresultater derfra. Vi starter med at spole tiden ret præcist 3 år tilbage til den 26. februar 2018. Der var ITV sammen med Undervisningsministeriet, Styrelsen for IT og Læring og Ligestillingsministeriet værter for en konference omkring den her dagsorden med fokus på at bryde koden. Vi havde et kønsfokus, jeg kan lige så godt krybe til korset og indrømme det. Konferencen, der blev afholdt på Nationalmuseet, hed Fremtiden er digital. Hvordan får vi pigerne med til at skabe den? Der var mange gode indlæg på den konference. Jeg har fremhævet et med særlig meget lys i navn og tilhørsforhold. Det er Line Lauritsen fra Mangfold. Og det er fordi Line Lauritsen på den konference var med til at åbne øjnene for, at vi ikke skal have en kønnet diskurs i forhold til den her udfordring, men en diversitetsdiskurs. Det vender jeg tilbage til lige straks. Først er der her lidt tal, og det er fra konferencen i starten af 2018, og det vil sige, at det var baseret på tal frem til og med 2017. Som I kan se, så var der på daværende tidspunkt 27% kvinder på alle IT-uddannelser i Danmark. Og hvis vi kigger bare på de tekniske IT-uddannelser, som vi har fokus på i det projekt, som konferencen der handler om, så var kvindeandelen 16%. Der var sket en stor udvikling fra 2006 og frem til 2017. Det var stadigvæk små absolutte tal, men der var alligevel sket en markant udvikling. Andelen af kvinder eller mængden af kvinder på tekniske IT-uddannelser, og her er det specifikt de tekniske IT-uddannelser, der fokuseres på, var øget med en faktor 5,3, 430%. Det var fra et lille tal på 84, men trods alt op til 445. Som jeg lige nævnte før, fra 10-16%, og I kan også se i alt, hvor mange studerende, der blev optaget på IT-uddannelser i den periode. Hvis vi zoomer lidt mere ind på de tekniske IT-uddannelser, som der dengang var 38 af i Kongeriget, så er der stor variation for de forskellige typer af uddannelser med hensyn til, hvor stor kvindeandelen var på det tidspunkt. Her er der nogle tal, som viser den store variation, og også gennemsnittet på de 16%. Det siger også noget om, at gennemsnit tit kan være ret misvisende i forhold til at adressere udfordringer og problemstillinger. De typer af uddannelser, vi i først og fremmest har haft fokus på i det her projekt, det er de tekniske IT-uddannelser og naturvidenskabelige IT-uddannelser. Ikke udelukkende dem, jeg har ramt ind her, men først og fremmest de uddannelser. Der var en positiv udvikling i gang, som I kunne se, og den ville vi gerne accelerere. Og det førte til, at vi på bagkant af konferencen i starten af 2018, og ikke mindst inspirationen fra Mangfold,
førte til udvikling af projektet om øget diversitet på de tekniske IT-uddannelser i Vestdanmark. Der var flere igangværende initiativer, som der kunne bygges videre på, og målet med projektet det var en varig forbedring ved at fokusere på tre overordnede principper. Det var samarbejde, videndeling, samarbejde og fokusering på opgaven, fælles fokusering. Det var international inspiration. Det er jo ikke en dagsorden og en udfordring, vi er alene om i Danmark. Og der er mange, der har arbejdet med det her ude i verden, og også nogen, som har haft markante resultater, som vi selvfølgelig kan lære af. Og så er det sidst, men ikke mindst, enormt kritisk frem for en kønnet tilgang til sagen. Den normkritiske tilgang var vi blevet, som sagt, blevet inspireret til på konferencen i 2018 af Line Lauritsen fra Mangfold. Og problemet med en kønnet tilgang er mange ting. For det første er, at det skaber en kløft imellem de to køn, når man taler så eksplicit om det. Det er også med til at skabe stereotype opfattelser af køn, og det er der masser af eksempler på tilgange til specielt IT og IT-uddannelse, som illustrerer. Og så skaber det også opfattelser baseret på gennemsnit. Men gennemsnit siger jo ikke ret meget om virkeligheden. Jeg har taget en normalfordeling med her, som siger, at hvis vi alene fokuserer på gennemsnittet, så rammer vi jo en masse, hvor vi rammer ved siden af. Så hvad er så en normkritisk tilgang? Ja, der er fokus på værdier, normer, kulturer, traditioner, i stedet for på køn. Alle de ting, der potentielt kan ekskludere nogen fra fællesskabet. Og hovedreglen er med en enorm kritisk tilgang, at hvis nogle udelukkes fra fællesskabet, så skal vi ændre rammerne for det fællesskab. Nogle helt konkrete eksempler, det er jo nogle meget overordnede generelle vendinger, jeg her bruger til at karakterisere det normkritiske, men nogle helt konkrete eksempler, som nogle af universiteterne har eksperimenteret med og over en årrække, og med meget positive resultater. Det er for eksempel, at når man laver særlige indsatser for at hjælpe førsteårsstuderende med programmering, det er en væsentlig ting at kunne på de her uddannelser, så har man ofte lavet en særlig indsats for kvinder, fordi der er en stor majoritet af kvinder, som ikke har forudgående kendskab til programmering. Det er heller ikke en forudsætning for at starte på uddannelserne, men det bliver det hurtigt til, hvis en stor del af dem, der læser på uddannelsen, faktisk har de forudsætninger. Så fra at være en særlig indsats for kvinder, så er det blevet til en særlig indsats generelt for de, der ikke har de her forudsætninger. Og det viser sig jo så, at det er der mange, der ikke har. Og nogle af de resultater, der er fra de indsatser, det er faktisk, at man kan ved sådan en indsats hjælpe de pågældende til at få både en god studieoplevelse på første år, men også nogle fantastiske resultater, der matcher dem, som dem med foregående kompetencer. Noget andet, det er helt konkret, hvis vi zoomer ind, og lad mig stadigvæk blive i programmeringsdomænen på den type af opgaver, man stiller. Det er måske lidt karikeret, men der er der også en udvikling fra at lave opgaver, hvor man skal finde for eksempel de første 10 primtal, til i stedet for at adressere nogle lidt bredere problemstillinger, der opleves mere relevante. Det var også noget, som Natasha var meget inde på i sit oplæg. Projektet har kørt i snart 2,5 år. Siden slutningen af 2018, og der har været 4 typer af aktiviteter i projektet. De er nævnt her, desk research, rekruttering, onboarding og trivsel. Og I kan se nogle af de fokusområder, der har været under de 4 overskrifter. I løbet af eftermiddagen, der skal vi høre en håndfuld historie fra nogle af de involverede uddannelsesmiljøer på de 3 universiteter, specielt i forhold til inkluderende onboarding og undervisning af studerende. Inden jeg runder af, så vil jeg præsentere jer for nogle af de meget håndgribelige resultater, som vi kan se af fagmiljøernes arbejde med rekruttering, onboarding og trivsel. I nogle tilfælde er det et arbejde, som er pågået i en længere årrække, men som nævnt indledningsvis er det intensiveret og fokuseret i forbindelse med projektet her. Den ene ting, det er i forhold til optag på uddannelserne, og der har vi målt effekten på køn, og der skal jeg jo igen beklage, når vi taler om, at vi har en enorm kritisk tilgang og fokus generelt på diversitet, så falder vi måske lidt igen i fælden her og måler på køn, men det er jo fordi, at det er så dejligt nemt at måle på.
Og hvis nogen af jer derude skulle sidde med gode idéer til, og måske endda erfaringer til, hvordan man kan måle på en bredere diversitetstilgang til udfordringen, og kan måle modenhed, eller hvad vi skal kalde det, udvikling, så hører vi meget gerne om det. Men den anden grund til, at det alligevel er ok at måle på køn, det er, at hvis vi kan knække koden i forhold til kønsbalancen på de her uddannelser, så kan vi også knække diversitetsudfordringen. Og det er der heldigvis både erfaringsmæssigt og forskningsmæssigt belæg for. Det ene resultat, som I kan se her, det er på optag, hvor kvindeandelen over en treårig periode fra 2017 til 2020 er yderligere øget i forhold til det, jeg viste jer tidligere, med hele 45%. På de her uddannelser var den lav i udgangspunktet på 11%, og den er så øget her til 16%. Og det er vel at mærke en delmængde af de uddannelser, jeg talte om tidligere. Det andet meget bemærkelsesværdige og også utroligt glædelige resultat, det er, at indsatsen i forhold til onboarding og trivsel også har vist resultater. For de årgange, der startede i 2017, 18 og 19, kan vi se, at frafaldet over den treårige periode er reduceret fra 25% til 15% på første år. Det er en reduktion med hele 40%, og det er bemærkelsesværdigt. Og det er jo endnu mere bemærkelsesværdigt, at der til sydenende er tale om en varig forandring. Som sagt, hvis nogle af jer har idéer til, eller endda erfaring med måling af mere generelt diversitet, så hører vi meget gerne om det. Afslutningsvis, så vender jeg tilbage til oversigten over de tre målgrupper for ITVEST-aktiviteter, henholdsvis gymnasieelever, universitetsstuderende på bacheloruddannelser og voksne i erhverv, som vi har efteruddannelsestilbud til. Og det, jeg mangler at omtale, det er den indsats, der er rettet imod gymnasieelever. Og det drejer sig om det, som jeg kort nævnte tidligere, Future People-projekt, som i 2020 blev fornyet til tredje generation af projektet, der startede helt tilbage i 2006. Sitet præsenterer samtlige IT-bacheloruddannelser ved landets 8 universiteter. Der er aktuelt 74 IT-bacheloruddannelser, og i 2020 der startede 15% af alle nye universitetsstuderende på en IT-uddannelse. Sitet og den tilhørende kampagne på sociale medier har til formål at vise IT-uddannelser som en mulighed for at arbejde innovativt, kreativt, konstruktivt med at skabe nye løsninger for samfundet og for den enkelte. Sitet giver inspiration og overblik ved at fremhæve et diverst udvalg af spændende løsninger og en divers population af rollemodeller, levende studerende fra uddannelserne. Og håbet er, at et bredere udsnit af unge vil overveje og naturligvis også gerne vælge en IT-uddannelse. Således forsøger vi også med den her kampagne at tage vores egen medicin i forhold til diversitet. Mange tak for opmærksomheden.